Sådan. Nu vil vi lige få lidt mere med på min film. Og I må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Og min nabo, Charlotte Nelle Jensen, hun spiller et meget sjovt spil. Bare så I ved det. Men I må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Så det må I endelig huske at gøre. Det er meget vigtigt, at I husker at like alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Så I må meget gerne være søde og like alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Den smager godt. Den kaffe. Som min nabo Charlotte Nelle Jensen har lavet. Fordi min nabo Charlotte Nelle Jensen, hun laver meget god kaffe. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Det er bare lige så... Nej, ikke Diana. Jeg har en mand, nej. Sådan der.